Så er vi kommet herud til Harlev på den Tæk. En klassisk sø, som vi har været en del gange. Vejret det er meget svingende. Der var sol for ikke så lang tid siden, og nu regner det helt vildt. Jeg tror, der kommer sol hen længe igen, så virkelig svingende vejr. Men det skal ikke stoppe os for at komme ud og fange en masse fisk. Vi var i Pinds Mølle i går, hvor vi ikke havde vanvittigt meget held. Det var lidt svært, men nu giver vi sgu det skud igen her i Harlev. Og så skal vi bare få testet en hel masse gummidyr af, og så have det helt vildt sjovt. Så følg med i videoen. Prøver vi lige det at spotte af her, og se om det kan noget. Hvis ikke, jamen så skynder vi os at rykke videre. Men vi giver lige de spots, vi kender et par kast, indtil vi har fundet fiskene. De er ikke til at spotte lige nu, fordi at vandet er ret, virkelig uklart. Så vi kan stadig bare i blinde, men jeg kan se, at de springer her rundt omkring. Så det er bare lige med at få dem til noget. Nu prøver vi lige med en popler her i mikrobombarder. Der blæser en del, så jeg håber lidt, at jeg kan komme en del længere ud med den her, end hvis jeg bare fisker det direkte på tungsten. Og siden vi blindfisker, så tænker jeg, at det går helt fint med popleren. Nu må vi se, om det giver noget. Så for satan, nu var der et eller andet, der huggede. Kommer nok igen. Så trækker vi lige så stille lidt. Det er sådan næsten som om de bliver sådan triggeret, lige så snart den lander i vandet. Så, nu var der et eller andet igen her. Der er et eller andet, der står og leger med den derude. Nu skal de bare tage fat. De er super forsigtige. Men det er jo det, popleren er virkelig god til. Du kan bare trække den sindssygt langsomt ind. Og den er fin, den her. Den er rigtig fin, det er en af de store. Det var bare det, der skulle til. Skiftet på popler, og den er fuldkommen indhældet, den her. Shit, den er stor. Den er fin, den her. Den er stor. Den tog en crawler i, mørkegrøn og orange. Og det var første kast efter popleren. Jeg tror bare, det var den ændring, der skulle til. Så kom den. Dagens første fisk taget på crawleren, og den er altså, det er altså en giant det her. Muligvis den største, der går ud i søen, men i hvert fald en gigant, så super fedt. Vi fortsætter. Samme spot. Der er en der. Jeg må lige ved at tage den der. Der kommer en. Følger. Det er vildt det her. Vi prøver lige hurtigt at skifte farve. Der var der en. Perfekt. På laven. Sort orange. De står altså bare i den der steam her. Så. Den der. Jeg tror altså bare, det er farven i dag. Sådan mørkegrå orange. Det er det, der virker. Så 2 fisk inden for meget kort tid. Det er super lækkert. Som mange nok ved, så hedder vi ikke længere Chopbite, men vi hedder Baitlab nu.
Og vi kommer stadig til at sælge en del af Chopbites produkter, blandt andet vores Chopbite stang, vores 180 og vores sleeves. Men alle gummidyrene, de bliver lavet om til Bait Lab nu. Så det bliver et helt nyt koncept, men stadig med en masse af de værdier, som vi havde ved Chopbite. Blandt andet det med, at vores gummidyr er 100% ftalatfrit. Jeg tænker lige kort, jeg vil snakke om, hvad Bait Lab gummidyrene de er, og hvordan de differentierer sig fra Chopbites gummidyr og mange af de andre på markedet. Det vi har gjort med Bait Lab, det er, at vi blandt andet har fået en helt ny gummiblanding, som vi har arbejdet en del på, og så har vi fået en helt ny duftformular, altså vores aminosyre duftformular. Lige kort om modellerne, de kommer i helt nye modeller. Vi har vores lav, som er en billedlavsimitation, simpelthen hvor vi har taget udgangspunkt i en billedlav. Så har vi lavet en 3D-model ud for det, og derefter lavet det her gummidyr her, som er ultra realistisk. Udover det, så har vi vores crawler, som er en ormimitation med nogle ben ude herude i siden, som vibrerer, når du spænder ind. Så helt nye modeller, og mange af farverne er også nye. Vores gummiblanding er noget, som jeg har glædet mig utrolig meget til at fortælle jer om. Det er en helt ny gummiblanding, som vi har arbejdet på i virkelig, virkelig lang tid. For det første, så er vores gummidyr ultra bløde. Det vil sige, når fiskene de bider på dem, de ikke tager ordentligt fat, jamen, så kommer de igen. Så virkelig bløde. Og udover det, så er de virkelig strækbart. Altså de kan strækkes næsten helt op til 10 gange så meget som vores forrige gummidyr. Og det vil altså også sige, at de holder til en del mere. Så du kan fange langt flere fisk på et gummidyr, uden at de går i stykker. Det er super fedt. Og så det, som jeg har glædet mig allermest til at fortælle jer om, det er vores aminosyreformular. Vi kommer til at lave en video separat, hvor vi fordyber os i, hvad aminosyre egentlig gør ved fiskene, og gennemgår alle de tester, vi har lavet omkring aminosyre. Men lige kort om det, jamen så er det med til at vække appetitten i fisken, så virkelig fedt. Og som sagt, vi kommer til at lave en video om det, så følg med på den næste video, hvor vi gennemgår, hvad aminosyre egentlig gør ved fiskene. 3 fisk er spottet. Motorøjet er en ny farve. Jeg har ikke rigtig haft fisk sindssygt meget med før. Men lige sådan nogle søer her, som Harlev for eksempel, der plejer sådan neutrale farver bare at være vanvittigt godt. Så det er også den, vi har haft vanvittigt mange reaktioner på. De har bare ikke taget den helt, men det gjorde den her. Efter den fighter godt. Så lad os se. Endnu en fin fisk. Den vejer ikke mere end et kilo. Men super fin. Taget på motorøve. Crawler. Lækkert. Det, der har virket super godt for os i dag, det har bare været, som jeg sagde tidligere, det har bare været at fiske i stimen her. Så ikke lægge den i midten af stimen, men sådan lige ude på kanten af stimen. Og så bare trække lidt ud fra den. Så plejer der typisk at være en fisk eller to, som ser arven. Og det har jo bare virket i dag, og så har der også været nogle gange, hvor vi bare lige har set nogle fisk svømme forbi her ved kanten. Så bare lige tjekke lidt foran den, og så har de bare gået fuldkommen mørk. Så det er egentlig meget simpelt. Det er ikke fordi, at vi kan se sindssygt meget her i vandet, så, og når du fisker med sådan en motorøje, som så at sige matcher med vandet, så er det bare med mærkhugget. Fordi det er ikke altid, at du lige ser, at de tager fat. Så ikke give tilslag for hurtigt. Der kan du typisk rive gummidyret ud af munden på fisken. Så mærk hugget, og så give tilslag. Og sådan er det typisk med gummidyr, fordi de plejer typisk lige at nippe lidt til den. Især med crawleren her, den har en lidt længere haleparti, så der plejer de lige at tygge lidt, før de tager ordentligt fat. Og i og med, at den er super blød, og indeholder de her aminosyre her og duftstoffer, jamen så plejer de jo typisk at tage den ordentligt efter den er hugget et par gange i halen. Så det er i hvert fald det, der har virket super godt for os i dag. Bro, hvad sker der? Hvordan kan det sådan forvandle sig til en fucking torpedo, eller hvad kalder man det? Tyfon på sådan 3 sekunder. Ja, det her, vi er i gang i lige nu. Ui! Det er så sindssygt! Det er en stor en, det her. Den kom ud af det blå. Den kom ud af det blå. Ej, det er så sindssygt ud. Ui, den er fin, den her. Det er endnu en fin en, det her. Ej. Åh, nej.
En basse, hva'? Igen. Super fin fisk. Prøv at se den. Der går altså nogle basser herude i Harlev. Man kan være så heldig at fange sådan nogle her. I dag har vi fisket med... der var en her. Igen, motorøje. Jeg skulle lige til at forklare, hvad det er, vi har fisket med, men ja, så kommer der en fisk mere. De går fuldkommen amok efter den her motorøje der. Det er helt vildt. Jeg tror faktisk, det var første kast efter sidste fisk. Sådan. Nej, men vi har dyppet den egentlig bare ned i vandet. Sådan der. Og igen. Motorøje. Det er altså den, der virker. Lige i dag i hvert fald. Det er bare super fedt. Super. 1 kilos fisk. Haha. Nice. Det kører ufatteligt godt. Vi har været her i, jeg tror, 2 timer, og vi har fået 5 fisk, og nogle relativt store nogle. Og dagens savn har jo været motor oil crawleren her, som bare har vist sig at være virkelig, virkelig god. Som jeg sagde før, det neutrale her i Harlev, det er simpelthen noget, der fungerer, så de har bare hugget på. De har været fuldkommen vilde med den. Så det er jo super fedt, men jeg tænker, at vi fortsætter en smule her, og så hvis det giver noget mere, så prøver vi lige at rykke spot, men ja, lad os prøve det. Så dagen er ved at være over her i Harlev, og det har været en fantastisk dag, både med solskin, skyer og regnvejr, så meget blandet vejr. Men vi har formået at fange 5 fisk, hvor 2 af dem var utrolig flotte. Dagens farver har primært været neutrale, som jeg nævnte tidligere. Så har vi fanget en del på vores motorøje, som egentlig er en ny farve, vi har fået her hos Bait Lab. En super neutral farve, og det har bare virket ufatteligt godt. En anden farve har været noget med lidt kontrast. Det har været sådan en grålig og orange her på bunden, som også har virket utrolig godt. Vi har fået en del hug på stort set alle sammen, men lige i dag der har det været dem, de virkelig bare har hugget aggressivt på. Så motorøjet og orange og mørkegrå har helt klart været vores bedst fangende i dag. Overall en suveræn dag, hvor vi bare har fået testet lidt forskellige igennem. Prøvet lidt med noget pop-up-popler, prøvet lidt med noget passivt og noget aktivt fiskeri. I dag var det lige aktiv fiskeri, der virkede ufattelig godt. Havde en del hug på pop-up-popleren og en lav i bunden. Men ja, overall en suveræn dag. Så håber jeg, I nød videoen. Husk at give videoen et like, hvis I synes godt om. Abonner på vores kanal, hvis I godt vil følge med på vores næste video. Og har I nogle idéer til, hvad vi skal lave på vores næste video, så skriv det endelig i kommentarfeltet. Alle gummidyrene kan selvfølgelig købes ind hos vores forhandlere, men også ind på vores egen webshop, baitlab.dk. I kan finde alting nede i beskrivelsen, og selvfølgelig også vores Trout Bite 180 stang, som er en suveræn stang til gummidyrs fiskeri. Så ja, ellers har jeg ikke meget mere at sige end knæ og bræk, og vi glæder os til at se jer i næste video. Hej!